Er du klar, eller hvad? Nej, det er slivet her tår. Ja, tag et tår. Ja, det går. Tryk det hele. Tryk det hele på en gang. Er du klar, eller hvad? Det er lidt godt tid, det skal have tiden her. Jeg trykker på dig. Kom, er du klar, eller hvad? Prøv på så. Benny, han har 30 sekunder. Hvad? 30 minutter til at spise 20 hamburgers. Oddsen gælder... Men 2 sekunder til en ny hurtig Tupac eller et eller andet sådan, du ved. Forstår du? Han skal have noget rytme. Jeg kender, men jeg bare spise. Så må jeg spise musik. Ja, det er fint. Okay. 1, 2, 3, nu! Tryk. Så nu. Så ikke snak om mig. Der er godt til det. Bare vent til man kan sige det. Han var den dag, han lavede den første tid. Tog man 1 minut og 5 sekunder om at spise en, ja? Jeg skal have et billede af det der. Saraha. Prøv at skal lige. På det tidspunkt lige tage kameraet, og så hvis vi skal have tid. Den skal gøre det stoptiden, sjovt. Ikke stavligt fra fanden. Det er ikke stoptiden i stedet. Det var hårdt. Fuck. Hvad går ryger? Nå, det er ikke socialistmusik. Han kunne fuck, han ligger lidt der. Er det ikke, der kan spise, eller hvad? Ja. Tænk på det på den måde. Den ikke kan spise. Du kan spise gratis. Måske. Ham, der betaler for den. Ja, det er derfor jeg siger, at de spiser det gratis. Hvem siger, at man helt med hjem? Nummer 2. Det er allerede ved at komme op. Hvor meget har du betalt? Jeg har betalt. Hvor meget? Nej. Og hvor meget vinder han? Han vinder bare bøger. Han har taget ham 3 timer. Det er 5 minutter. Hvor mange bøger har han? Nej. Så Hvad? de fik ikke... Han vinder bare her. Hvorfor har du betalt? Må jeg gerne se det, som han har Hvor er der ikke noget lavere? Vi køber os rundt. Vind nu. Han har mange penge efter at spise. Jeg tager lige en smøg. Hvor er hyggeligt, at jeg ikke bliver smøget og sådan noget. Og der er aldrig blevet sådan skål i os som ham. Tak for løn. Hvorfor? Hvad? Slå bare! Jeg optager fra her venstre. Nå, det er som om det skal på YouTube eller noget. Selvfølgelig skal jeg det. Hvor mange har du spist? Han fik allerede ikke kun. Han skal også have et billede. Jeg vil ikke engang mere, hvis man har noget.